Danmark er et lille land med en åben økonomi, der er tæt forbundet med omverdenen. For at få råd til vores høje velstandsniveau, med høje lønninger, gode velfærdsordninger og masser af importerede goder, er vi nødt til at sælge ting til udlandet, så der kommer penge ind på kontoen. Eksport udgør i dag cirka halvdelen af Danmarks bruttonationalprodukt. Det vil sige, at halvdelen af den samlede værdi, der skabes i samfundet, stammer fra varer og ydelser, vi har solgt til omverdenen. Vi er med andre ord dybt afhængige af, at danske virksomheder er gode til at eksportere, og at de bliver stadig bedre. Men sagen er, at den danske eksportsektor er yderst sårbar. Den består primært af få store virksomheder, som til gengæld eksporterer rigtig meget. Ud af alle aktive danske virksomheder er det reelt kun 7,5%, der eksporterer. Og ud af den lille andel står ca. 10% for 90% af eksporten. Det er altså kun en brøkdel af det samlede antal virksomheder i Danmark. Den smalle danske eksportsektor betyder reelt, at den danske velstand hviler på nogle få brede skuldre. Hvis vi også i fremtiden skal have høj velstand og sund økonomi i Danmark, er vi nødt til at bygge et mere solidt eksportfundament, hvor flere virksomheder eksporterer mere. Det er faktisk den eneste måde, vi i fremtiden også har råd til smartphones og velfærd i Danmark.